Ja, hej. Det her er blot lige en lille spot for at vise, hvordan planeterne stod i fredags, den 20. oktober 2023. Det er stillet op for 23:12. Det kunne også være stillet op for en anden tidspunkt, fordi vandet steg og steg nede i Haderslev især. Men jeg tænkte, at 23:12, det er faktisk et sted, hvor at astrologisk man vil sige, at det, der er påbegyndt, det er begyndt at kulminere. Solen lige nøjagtigt på 7. husspids, og Neptun lige nøjagtigt på MC. Og ikke nok med det, så er solen og Merkur i kvadrat til ascendanten og descendanten, altså kvadrat til Pluto. Så det er jo en voldsom hændelse, og den går over i historien. Men se videre på den næste video, der kommer, fordi der vil jeg stå og forklare noget mere. Hej.